Hva? Se, Ja, jeg kan godt. Oj, pizza. Se, den er dygtig. Jeg siger Henrik. Han er så sød. Ja. Ja, man gjorde fint i Møvfast. Ja, en stor mand. Der er også de skide. Hun har sgu da griner. Jeg er urolig. Ja, du prutter. Ja, det er Anders. Se. Ej! Så er vi. Der ikke mere banan. Ja, der er ikke mere. Ikke mere. Nej, ikke mere. Prøv at høre. Nu siger de, så er du der ikke mere mad, nu kan du skride. Kom så, drenge, vi skal da sove af. Kom, vi skrider, siger de. Ja, selv tak. De siger tak for mad nu. Det er mig, ikke? Ja, det er mig, ikke? Den er skam hjem. Den er gang hjem. Ja. Tror de er på vej i sengen? Ja. Nej, han skal sende der. Kan du ikke gå videre?